goddag, velkommen til store øjeblikke i nogens liv. Ja. Hvad er det, du har der? En skærm. En gamerskærm. Hold op, mand. Det er det, vi kalder en værre ballade med jer. Det, jeg vil gerne vise, det var bare, at det er en tragisk dag, fordi at jeg vil vlogge, og så vil jeg bare lige filme på det her kamera, og så nu virker det ikke. Jeg har haft skilt det ad, det har jeg jo bladret med i sidste video, at det bare var så mega fedt og sådan noget. Nu virker det slet ikke mere. Så nu er det bare brug den anden. Så nu har jeg heldigvis fået lov til lige at låne sindskameraet her. Der er faktisk Ledning. Det er der, men jeg gider. Jeg er jo bedre med stativ. Så kan man mere koncentrere sig. Prøv lige at se, er det ikke herres nød, at så skal hun bare have sådan en skærm? Hvad har du nu galt med hendes 20-tommer Samsung-skærm, for der var 12 år gammel? Kan hun da sagtens sidde og redigere sine tegninger, og hvad det nu ellers er på? Altså, jeg forstår det ikke. Nå. Det er en ualmindelig god kaffe, det må jeg sige. Det jeg egentlig ville ønske, det var egentlig godt nytår. Håber, I har haft det godt. Og så er der kommet denne her kommentar. Grunden til, at jeg ikke har lavet så mange af de der all-action-videoer, er simpelthen fordi, at jeg synes måske, at jeg havde misforstået det her format en lille smule. Det blev til mere, synes jeg, noget med, at jeg brokkede mig, inden det blev sådan til hverdagsting. Og så må jeg indrømme, at så kan jeg altså bedre finde ud af at lave sådan nogle stille og rolige vlogs og sådan nogle ting, som er mere sådan, ja, så overaction-formatet, tror jeg bare ikke rigtigt, er mig. Der findes kun én overaction-mand i Danmark. Ham skal jeg ikke lægge mig ud med, så derfor synes jeg egentlig, at det format, det har jeg egentlig lagt lidt sådan lidt væk, eller gået væk fra igen. Det var ikke lige mig, men det kan godt være, det kommer tilbage. Det kan man aldrig vide. Men jeg er mere sådan hooked på at lave noget mere vlog relateret, hvis jeg så bare kan finde mig et kamera, som virker. Men altså, jeg har haft hvad? Sorry. Nej. Lad os så igen her. Jeg må se, om jeg kan få skilt det her kamera ad, og så se, om det virker. Hvis du er en, der har mange penge, så ring, så kan du donere et nyt kamera til mig. Hvis du er en, der kan reparere kamera, så ring, så kan det være, at du kan hjælpe mig med at reparere det her kamera. Hvis du ikke har nogen penge, men af en eller anden grund har et dyrt kamera, som du gerne vil sponsere, så kan du også kontakte mig. Og nu vi snakker om kameraet, så vil jeg egentlig også bare lige vise jer. Fra sidste vlog var jeg jo i Tivoli og hyggede os og tog nogle billeder. Jeg vil egentlig bare lige vise jer billederne fra en ende af, de kommer her. Hvis du gerne vil se dem sådan lidt mere regelmæssigt og sådan nogle ting, jamen så er det faktisk på min Instagram, hvor jeg poster sådan nogle billeder der. Så hvis ikke du følger mig derinde allerede, så må du gerne det. Og så vil jeg også bare lige sige, at jeg faktisk også streamer nogle gange. Og har du ikke fundet min stream endnu, så er det med at finde den. Jeg vil ikke sige, hvor den er. Det må du selv finde. Det giver lidt sig selv. Bare lige sådan, I ved det. Det er på noget, der hedder Twitch. Skal også adresse dig. Så siger jeg altså ikke mere. Jeg valgte sgu lige at starte streamen nu her. Det er meget hyggeligt. Så jeg sidder lige og streamer. Der er godt nok ikke så mange, der kigger med, men altså, der er også kommet sindssygt mange på Twitch inden for de sidste par måneder. Så konkurrencen er hård. Men nu vil jeg lige have mig en med, inden jeg skal spille Escape from Tarkov. Hej! Hvad laver du? Hvad tegner du? Ej,
Den er flot. Den er flot. Med pasteller. Må man ikke se dig? Jeg har ikke noget makeup på. Åh, gud. Åh, det er en pige-ting. Prøv at se herovre. Det vil jeg faktisk også lige vise. Cindy, hun har fået lavet tegnehjørn. Mm-hmm. Hvor hun skal lave tegnevideoer. Ja. Nå, jeg er uden makeup. Det er rigtigt. Nu glemte jeg det igen. Og jeg er også tyk. Nå ja. Det er vi alle. Og så har hun sat kamera på det her stativ. Åh, nu kommer til at røre ved det. Skal det noget af det? Det må du ikke. Det må man ikke. Og det er faktisk skidesmart. Så kan man se de der timelapses. Der er faktisk allerede en video klar af, hvor hun tegner min for. Hvad? Skal jeg møde Nej. Nej, jeg springer over. Ja. Der er faktisk allerede et billede, hvor hun tegner min forældres hund. Og hun har også andre videoer. Jeg laver i slutningen af den her video her, der sender jeg lige et link til hendes kanal. Som har været lidt inaktiv på det sidste, men der kommer nyt op. Ved du hvad, der kommer flyvende over, hvad hedder det, køkkenbordet med 120 km i timen og brunt? Det er en rugbrød med tun. Og med et trylleslag, så bliver det pludselig til dag igen. Så nu spreder vi denne her vlog over flere dage. Jamen hvad er det, der skal foregå? Det er spændende ting. Hej. Hvad skal vi? Skal vi gå? Ja. Så skal vi spænde ud. Nej, vi skal Rastet. Køre. Vi kører, ikke? Jo. Vi kører. Vi skal også ud og gå et sted. Ja, vi kører. Vi kan køre ud og kigge på noget. Det er søndag, men man går altså ikke på en søndag. Man må gå en anden dag. Ikke? Hvor er du henne? Har du lukket døren? Ja. Du kan ikke bare tisse, mens jeg laver på vlog. Mig jamen det var fordi vi var på Nørrebro. Nå. Vi er taget til Tuborg Havn for at gå en tur. Så det vil vi gøre nu. Simpelthen en dejlig dag, og himlen den er blå her i Tuborg Havn. Jeg tror, jeg har været her en gang, da jeg var i eksperimentariet, og der var der ingen bygninger overhovedet her rundt omkring. Nu er der bare en hel bydel, og nogle ordentlige færger herude. Hold kæft, nogle store skibe, mand. Det har man snydt meget skat for at have råd til dem. En hel pose med pop. Pose her. Pop kan. Okay, er du klar til challenge? Skal jeg ikke det? Jo. Nej. Alt ind i munden. Så kan jeg ikke klare challenge. Du skal ikke klare challenge. Er du klar? Jeg tager ikke til det hele. Det skal man. 1, 2, 3, nu. Ja. Du har overhovedet ikke taget noget af det, jo. Jo, jeg har. Det er da ubehageligt. Ej, det er ulækkert. Det er et dårligt challenge, det her. Lidt. Hej. Hej. Hvad er du ved at lave? Jeg er ved at sætte sådan nogle køleskabspolicimagneter på. Sådan nogle har jeg altid ønsket mig. Fedt. Nu har jeg dem. Så var det i dag, du fik dem. Ja, jeg har også set, der er ret mange. Men så kan man lave poesi.
Ligesom din far har lavet poesi der. Ja. Han er en vis mand. Vis life. Ja. Som vi kalder ham. Det kalder vi ham overhovedet ikke. Nej. Kalder ham faktisk bare life. Ja. Yeah. Du kalder ham far, jeg kalder ham life. Ja. Yeah. Men man kan for eksempel... Men han er klog. Nu kan jeg for eksempel lave et, noget poesi. Krukke. Eller... Krukke eller vind. Krukke eller vind. Flere. Krukke eller vind. Flere råd. Eller krukke og vind kommer flere råd. Så skal jeg skrive næste linje, eller hvad? Det er sådan et citat, jeg har sagt. Eller, det er sådan lidt poesi. Så kan man lige finde det. Mm. Det kan godt være, at man hellere vil have, at den skal hedde ferie eller vind. Flere råd, ingen krukke. Jamen, tillykke med det. Tak skal du have. Sådan der, jeg kan blive ved med de der poesimagnet, jeg synes, de er så fede. Det gør jeg sgu, dem er jeg glad for, at jeg har købt. Nå, det var det for den her lille vlog-seance-ting. Det var fedt. Jeg kan godt lide at lave, jeg kan mærke, at jeg får lysten tilbage til at lave noget mere med det her bloggeri. Så jeg håber også, at du har nyt at se med på videoen. Hvis du har, så ved du, hvad du skal gøre. Fuldstændig ligesom altid. Tryk på alle knapperne og ryk i alle håndtagene og hvad der nu ellers er. Det er en af de ting, der er med til at motivere til at lave endnu mere. Ja. Prøv lige at se her. Jeg synes altså, når jeg selv skal sige det, at min hylde heroppe, den er blevet rigtig fin. Jeg ved godt, at det er en... hvad hedder det? Sådan en til adventslys, men... Jeg synes godt, det kan gå.